på det af! Hey. Nej, kig op for fanden! Sådan! Hold kæft, hvor er det godt, Jørgen! Flot, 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 flot! Nej, hvor er det god! Du stopper dig her, mand! Det er næsten kun dig, mand! Stop, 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 stop! Hey, hey, drenge! Hvorfor for i dag? Gå ind i bad, gå ind i bad! Gå ind i bad! Vi stopper for i dag! Ind i bad med jer, drenge! Stop! Kom over med bolden her til mig! Hey, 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 hey! Venner, jeg har lige en lille ændring til programmet. Det er sådan, at vi mødes klokken 7 foran Centerpoppen. Vi har 11 timers kørsel op til Jævla, så det vil godt være lidt i god tid, ikke også? Afgang 7.00. Forstår I det? Gutter, der er sgu nogen, der ikke har betalt for vejerne her. Godt. Det er politiet, vi skal spille imod. Det er et ret... Et meget stærkt hold, så jeg... Hallo! Ikke noget med fest i morgen aften tidligt i seng. Skal jeg sovepose med? Vi skal have sovepose med, altså helt ærligt. Det hele, det står på jeres sedler. Læs for pokker de sedler, eller få jeres koner til det. Hvem vil pas? Skal sgu da ikke have pas med til Sverige, mand? Det skal man da. Husk, at man sgu da ej, mand. Jeg tager det i hvert fald kraftigt. Ikke pas med, det kan jeg godt lade. Sovepose og pas. Ja, undtagen lige for mit vedkommende, ikke? Skåne er sgu da dansk for helvede. Åh, mand, vi skal til Jævla, det er ikke i Skåne. Nej, det er da skide på.